Yo, Hvad så der YouTube? Jo, YouTube, hej. Hej, YouTube. Hey, vi har lavet det. Navnet er Hans. Hans, den seje bunste. Okay, Lad mig forklare min historie om dengang jeg boede med min ven. Nikolaj. Okay. Vi har fået en helt ny server, eller jeg har fået en helt ny server, jeg har betalt. Men det har Mikkel desværre ikke. Men han vil stadigvæk få sin Owner-karakter. Ja, owner-rank. Det er faktisk mest ham, der har bygget sporen. Jeg er faktisk ham, der har bygget det hele her, men... Ja, jeg har kun bygget det her bra, så er det mega dårligt. Kender du Big Brother? Jeg ser Big Brother 24/7, mand. Hold kæft, og i aften der er der Big Brother. Åndssvage mennesker, som løber rundt i så skal Big Brother allerede slut. Ej shit, jeg glemte at se det i dag, Mikkel. Jeg glemte at se Big Brother i dag. Åh, skal ikke grine med det smart i hovedet. You kill your face. Okay, Mikkel. Jeg har skrevet en masse skilte, og jeg må virkelig undskylde, at jeg ikke var farve på den første. Det er fordi, vi skal lige have et plugin, men jeg magter virkelig ikke lige nu. Så fortsæt. Okay, I kan lige se, hvordan man starter her, ikke? Okay. Vi læser det hele, Mikkel. Vi læser det hele. Okay, jeg går lige langt væk. Spawn. Yo! Velkommen til Freshcraft. Håber I har det fresh. Okay, klar. Tjek det BBC Gaming ud. Tjek det BBC Gaming ud. Flyt dig, jeg læser. Tjek det BBC ud på YouTube, det er også. Nico ejer server, men Nico har betalt. Og så har vi lavet sådan en rimelig fin shop, men den er vi ikke helt blevet færdig med nu. Nyder jeres ophold her. Okay, så står der shop eller en dyr shop. Husk at suppe til den BBC Gaming shop. Suppe, undskyld. Frem nu! Info, ranks og wildness. Ja, denne vej. Du går rigtigt, ikke forkert. Du er tæt. Husk at suppe. Info. Men så er vi kommet der, hvor vi ikke har lavet det. Og vi magter ikke, men... Senorita. Nej, det hedder ikke Senorita for helvede. Du vil ikke have taget Harlem Shake. Harlem Shake. Okay, må jeg lige se at lave Harlem Shake. Okay, jeg skal prøve at lave Harlem Shake. Okay. Okay, er du klar? Jeg er ikke klar. Når jeg får se dig. Ja. Du skal bruge hele kroppen, for det er sådan her. Jeg kan ikke se det. Harlem Shake. Fucking dårligt. Må jeg se på det smør nu? Nej, jeg havde det troll besked, du sender mig til mig. Så træls du er. Jeg hader det. I troll you. Jeg hader det, du er, Mikkel. Jeg hader det. Sådan er mit liv simpelthen. Ej, det gør jeg ikke, Mikkel. Ej, Mikkel, det var kæmpe. Og prøv at se her. Nu skal I se en boom med kræfter. Tænker du hoppede på den, Mikkel? Ej, Mikkel. Se, jeg er 20 minutes. Jeg skulle lade være med at gøre sådan noget. Det var lidt for hårdt, for mig er dum. Se, hvor er den boom med kræfter? Jeg tror, den er lige... Den er en bumsen. Det er en boom med kræfter. Nico, en boom med kræfter. En boom med kræfter, men hvem giver han brug? Datastrøm sluttede. Ikke igen. Det er fordi, den er så god, at man ikke kan få den. På nogen server næsten. Men det er også lige meget, kill all. Vi har lavet safe zone her. Ej, Nico, jeg skulle lige til at slå den i hovedet. Ja, vi skal også lave safe zone rundt om og det hele. Same zone faction. Det er ikke jorden, man laver det i de her områder. Hvis I kommer eller vil ind på serveren, så skynd jer godt langt væk, for der kan godt være et par dumme mennesker, som hvis I bygger de tæt på spawn, så løber de direkte ind og smadrer det. Så husk at sætte faction på. Ja, men du skal heller ikke bygge, det skal være en af reglerne, du skal ikke bygge, hedder det, noget nær spawn. Det skal vi sige 1000 blok væk fra spawn. Nej, sgu da. Okay, ja, info. Okay, vi laver lige noget. Information. Nej, for seks ikke rigtigt. Okay, awesome. Ikke bygge huse nær spawn. Regel 2 ikke bande. Okay, vi må gerne bande selvfølgelig, men det må I ikke, fordi vi er så nice. Så er vi nice? Ikke sige grimme ord. Ellers bliver I bandet. Så det er bare lige en vigtig information. Hvis I svogler og siger kæft til andre, så er du simpelthen blevet bandet, fordi at
Vi vil have en server, hvor der er gode mennesker. Vi vil blive tempban. Altså vi vil bande i nogle få. Hvad skal det mere være? I kan spamme. Og Ikke spamme. Regel 1, 2 og 3 for kun flyt dig! Hvad fanden har jeg gjort dig? advarsel. Flyt dig! Mor. Kun én. Kun én advarsel. Så må vi gøre det på en hård måde. Bum! Bum! Vi skriver den på den hårde måde. Hvad er det? What? Og dum! I killer. Sniper. Hey, et godt råd, hvis vi prøver at dræbe en endermand, så lad være, for det kan jeg ikke. I killed all. Oh, damn it. Jeg har fået noget godt i dag. Hey, og Nikolaj, skal vi ikke have forskellige ting herinde på serveren? Jo, vi kan også tage nogle emneuger, efter vi har fået 10 emneuger. Online. Og Emneuger af slagsen. og så kan man vinde diamanter og sådan noget, sagerne. Ja, hvis I foreslår noget godt emneuge. Så får I... Okay, på den her server er det smaragd, der er så sjældent. Det er det mest sjældne, og det er det, man kan købe. Man kan gøre alt for, næsten. Der kan man lave et party drop for, eller drop party for 5 smaragd, så er der drop party. Og Nikolaj, vi skal også have lavet en drop party plads. Nej. Jeg tror ikke, der er nogen, der finder 5 smaragder, inden der kommer 10 online, du. Så det tager godt tal. Jeg tror ikke engang, der kommer 5 online. Jamen hey, tjek det ud. Det er fedt. Og bror, den første, der kommer ind, får den her bue. Og en hel masse diamanter og et mega fedt hus. Nej. Så skynd jer at join. Nej, mand. De får kun, hedder det den her fede bue, og så, ja, okay, men fedt. Okay, fint nok, det er rigtigt at sige. Hvad mere må man ikke gøre? Man må selvfølgelig ikke... Man må ikke drille andre. Det er noget, man sådan set hører til der, man må ikke bande eller sådan noget. Man må sige grimme over til et eller andet. Og prøv at, hvis I er så heldige og måske blive OP, ikke? Så vær retfærdig. Og tænk grundigt over, når I bander andre. Men på et tidspunkt, når I er inde på serveren, så kommer vi ud og besøger jer. Og så måske hvis I har lavet et rigtig flot hus eller noget andet, så kan det måske være, at I får noget specielt. Nå, den ramte jeg ikke. Den ramte jeg heller ikke. Er det sådan der? Ja. Hvorfor siger vi ingenting? Det vil jeg ikke. Jeg har ikke lyst til at sige noget. Okay. Hallo. Hallo. Hvad er det så underligt? Hallo. Det lyder så underligt. Hallo. Hvorfor er du egentlig nogle gange så underligt? Seriøst. Regel 5. Og vi lægger serverens navn ned i hvad fanden er det nu, det hedder? Nico. Hvad? Dansk ordbog. Hvad er det med det? Description. Eller hvad fanden det hedder. Det er der lige nedenunder, så vi kan skrive, hvad det hedder. Ja, description. Ja. Hvad er med det? Der skriver vi server IP'en. Ja, selvfølgelig. Ellers bliver I sure. Nå, okay. Jamen, YouTube, vi ses. Okay? Ses vi.
Ja, det gør vi sådan set. Men hvordan? Vi laver selvfølgelig flere videoer. Hej. Ses. Ja, det er godt. Vi bruger sådan set Hypercam, og det er lidt noget. Men Ja, det er det eneste, vi finder noget bedre. Bare roligt. Vi ses! Vi ses, YouTube!